Brøndby hold, som ikke har været i stand til at holde nullet på hjemmebane i 13 ud af 14 hjemmekampe. Som indtil videre har formået det. Her er Quincy Antipas. Skal han være ham, der scorer? Det skal det! Ej, forbravende! Glider fremragende igennem her, og lægger den helt op af den ene stolpe, og Brøndby har altså undtagelsesvis scoret på hjemmebane. At den der frem mod Antipas. Og det han gør godt her. Selvfølgelig kommer han foran, men han kommer i høj fart ind i feltet. Christian Bak er ham, som taber den første duel mod målscoren her. Og så lige op med lappen for at markere, der måske var frispark, men det er der altså ikke. Rommedal og en afslutning, der er så superflot. Mikkel Thyssen er det, der sætter den der bold op i målhjørnet på hovedstød. Og så er stadion der ved at gå fuldstændig amok. Prøv lige at se optakten. Kort hjørnespark til Rommedal. Silkeborg bør have to mænd hurtigere derude. Godt indlæg. Mikkel Thyssen tager et enkelt skridt fremad. Laver noget, der egentlig er temmelig svært. Det vil sige, flækker den videre. Her ser vi det. Dirigerer den over i det modsatte hjørne. Virkelig et smukt, smukt Brøndby-scoring. Ja, det er Quincy Antipas med en friløber. Quincy Antipas sparker den der op i målhjørnet! Og så bryder det ellers løs dernede i hjørnet hos Brøndbys fans. Prøv lige at se. Sikke senere. Det var altså en scoring, der falder på et super tørt sted. Og det er altså godt sparket ind. Men igen, det vi talte om i optakten, det her med de offensive omstillinger, det er de ikke gode til OB. Der bliver straffet for sådan en endnu en gang. Slet ikke, og det vil måske sige, at hurtigheden i det midterforsvar dernede, jamen det... Anders Randrup, en af klubbens egne og gamle gåsøjne, støtter 24-årige Randrup, spiller sin Superliga-kamp for Brøndby nummer 137. Han er en af dem, der har kontraktudløb, kan være hans sidste hjemmekamp. Og en af de spillere, som stryger ind mod McKinnock! 14 gange har han scoret McKinnock! Se her, vender den lige nede hos Thyssen. Kombination. De har spillet på kant efter lidt. Tætte kombinationer. Og så skal de heller ikke Nordsjælland have ros for at markere den farlige mand tæt. Nej, han er uden pres, kan man sige. Jeg mener ikke, vi har fået nogen Horsens advarsler endnu. Rommedal er gået. Ikke offside. Dennis Rommedal løber gang. Pia ligger nok en gang ind på midten. Pia, han får en mulighed til. Pia! Pia! Gør skaden god. Og gør det inderligt modbydelige ved AC Horsens. Rommedal, det her vanvittige his i dybdeløb. Jeg viser, han vil have den i dybden. Og Horsens han tager bagkæden står højt. De står nemlig højt. De er nødt til at satse det hele. Holder roen, kigger ind, afventer til Piri. Rommedal, det er verdensklasse. Inderside aflevering fra 34-årige...